de der VVS. Nå, okay. Goddag med jer. Altså, det Goddag, Morten. Nå, det var da hyggeligt, du lige kunne kigge forbi, Morten. Ja. Hvad går I og pølser på herinde? Der kommer lige en ny leje på mandag. Det her lokale, det blev ledigt her for 14 dage siden. Ja. Så som vi jo altid gør, så tager vi jo den interne venteliste. Der var ikke nogen, der ville have det. Så tog vi den eksterne venteliste. Der var ikke nogen, der ville have det. Så lagde vi det på nettet. Nu er det lejet ud. Og så går det altså herude i Businessparken, så når der er noget, skal man slå til. Så Kenneth har jo... Nå, en område, de der VVS. så Kenneth, han skal lige i gang med at friske op. Det er jo endda et udsigtslokale. Ja, men altså det her, Morten, det er jo... Fordi det får jo aldrig solen direkte ind. Nej. Der kommer mere sne. Og til jul, så har du 800 lystræer ud. Ja, hvis det virker. Det kunne være, at vi lige skulle lave sådan en status. Fordi du er jo blevet sådan en stjerne i det der vlog nu. Nå. Folk, de er jo helt vilde med dig. Ja. Ja, det er med bagen af det. Har du tid til, at lige vi går ned og... For jeg tænker, at nu sidste vlog, vi optog, der var vi jo i Genbrugsen og købte en masse spændende materialer. Så kunne vi jo måske godt lige prøve at vise lidt om, hvor... Så vi skal på logoen. Så kan vi også sige det. Skal vi ikke lige prøve at gå ned og kigge, så kan du jo se, hvor dejligt du synes, det er med de der materialer, vi fandt. Begynd, du kan se Og så ideen i se det. Søren der, han er simpelthen altid så nysgerrig. Jamen, der bliver eksekveret herude. Vi laver Det bliver noget. ikke bare ved tanken om, at der skal ske lidt nede på det toilet. Nej, Der og nu, mens der Kenneth han ikke er, så nu skal jeg sige igen, de synes jo, jeg er cool og skør, men nu hvor vi så går og laver det, så synes de jo, det er pisse. Stadigvæk, de synes stadigvæk, du er cool og skør. De synes men stadigvæk, synes, jeg er cool og skør. Der er mening med galskaben. For det første, så har vi jo også haft julefrokost, hvor vi alle sammen var samlet inde i caféen. Og Kenneth har jo været bankoopråber. Ja, det var også... Fire fredage i december, der har Kenneth stået og sagt, nummer 9, nummer 24. Og lejerne, de var nødt til at bede ham om at sige tallene 2 gange, fordi de kunne ikke forstå ham. Jeg arbejder bare en byg. Der blev så varmt. Nu kommer vi. Hold da kæft, det ser godt ud. Hold da op. Prøv lige at se. Nej, hvor ser det godt ud. Det er sgu ikke for radioen. Nu de 2 blog-følgere, fordi at det var den med hårene. Og de er der endnu. De skal altså være der. Det er lige før vi er nødt til at beholde den her som sådan en museumsgenstand. Ja, den skal op på væggen. Ja. Nå, jamen hvad så? Hvad er status på toiletterne? Jamen det går fremad hernede. Ja. Og vi skal lige have alle håndværkere med. Ja. Og lidt skader her og der. Ja. Men det... Vi havde en maler i går, der lige havde skiftet blad i hendes kniv, så hun... Men status her er jo faktisk, at vi er... Rasmus mangler at lave noget. Ja. VVS'eren mangler at lave noget. Og så epileptikeren. Elektrikeren. Elektrikeren. Yes. Og så mangler ham, som jo faktisk har lavet det fine gulv. Ja, Her skal der jo en plade på, og så skal det have sådan noget silkecement. Ved du ikke det? Mikrocement. Mikrocement. Ja, det er ikke silke. Men det kan godt være, det er silke. Det er noget nyt nu. Og så kommer der de her fine vaske jo. Bum, den gule vaske, den skal her. Og så kommer der jo en grå vask mere her. Og så her kommer der jo skabe. Lige her på den her vej. Og så prøv lige at se herinde. Der bliver der jo baderum, og nu må du ikke falde i en toilet her. Ja. Og brusen i sig der. Og så har man egentlig hele det her rum for sig selv. Ja. Er det ikke fedt? Og så synes jeg lige, du skal prøve at mærke det her. Prøv lige at mærke, Morten, det er altså virkelig. Mærk lige uaf. Nej. Er det ikke godt? Jo. Det er lækkert. Det er bare lækkert. Det er bare lækkert. Man kommer ikke til at lave andet og gå røv de vægge. Nej. Toilet. Og er det her, de der døre, der var sådan... Det er her, karaver de med, fede døre, de kommer til at være, ikke Rasmus? Yes. Og det får sort. De skal være sort, det hele her. Det hele bliver sort. Det hele bliver sort. Også det her hvide kamp, det er sort. Hvorfor har det der med, at man skal gå røv i tingene? Det er fordi, det er lækkert. Man skal lige mærke, om det er sleven og sådan noget, ikke også? Sleven? Jamen, det er sleven. Det er lækkert. Og så er der jo et baderum herinde også. Det roder lidt herinde. Hvad er det, Nej, men skikufferten, Men det ved vi ikke. Jo, det er når hun skal stå på ski. Det er en girafsliber, hedder det. En hvad? En girafsliber.
Den hører sammen med de spanske væg, en girafsliber. En girafsliber? Ja. Så sliver man, så kan man slibe op i højden, jo, når man ikke kan nå. Så det er derfor, det hedder en giraf. Det er sådan, lad os pakke hende ind igen. Vi pakker den ind. Men her kommer der en bitte bænk, så kan man lige smide sit tøj der. Og så går man jo Man kan godt være fire i bad Ja, det kan vi sagtens. og så en rosa her. Og prøv lige at se den fede rørføring. Altså, Ja. VVS'erne, de går altså virkelig op i at lave noget, der bare er råt og rustikt. Altså, det passer jo simpelthen bare ind. I stedet for at vores gasfyr, det skal stå og hammer hele sommeren for bare at lave varm vand til, der er nogen, der skal i bad om dagen. Ja. Så sætter vi sådan en op i stedet for, så den kan lave det bitte kun varm vand. Ja. Og det er jo bare et bitte kun. Det var bedre. Jeg har lige en lille opmande. Elektrikeren, han spørger, hvorfor han ikke kan komme med på de videoer. Vil elektrikeren Ja, også være med? så har jeg sagt til ham, at det er jo fordi, man skal være lækker. Ikke også? Ja. Og det er vi. Ja. Det har vi fået at vide af direktøren. Ja. Derfor har de jo fået lov til at være med. Prøv lige at tænke, Morten, at vores vlog, dig og mig, vores vlog, det er ved at være sådan, så folk, må vi ikke også være med? Ja. Nu er vi på vej op i... Ja, hvor skal vi hen? Vi skal i lokal 24. Nå, 24. Lokal 24, det har altid været sådan et rodet lager, trælslager, uhyggeligt. Og nu er der jo faktisk rykket en lejer ind i det inderste lokale, og så er vi ved at gøre lækker herinde. Ja. Så nu tænder jeg lyset, og så siger vi 3, 2, 1. Bum. Prøv lige at se! Så. Nu kommer den lækker elektriker. Nå, der har jeg. Nå. Men du vil også gerne være med, Anders. Han skal du mig Det siger lækker. Rasmus, jeg kan jo. Det må jeg jo heller. Siger Rasmus det? Ja. Det er, når man er lækker. Det er faktisk Anders, som sørger for, at lyset i huset bliver lækker. Det er rigtigt. Er det ikke? Det er rigtigt. Det er helt rigtigt. Anders var Anders var her før dig, ja. Som den flittige følger af vloggen nok kan huske, så fandt vi jo de her fantastiske vaske. Og så var det, at jeg jo hele tiden fik at vide, hvad skal det bruges til? Og det var det, jeg sagde, det er jo ikke det, det handler om. Det handler om, at du skal bare have det med hjem. Og prøv så at se her. Og så har vi haft en mega dygtig VVS'er til at lave... Han er faktisk kleinsmed, ja. Hold da kæft, mand. Han har lavet det her. Så det vil sige, når på et tidspunkt der er en masse hår og snot og ulækker ting og sager, så kan han lige gå herind, og så kan han lige rense. Det er helt almindelige olietønder, som vi nu har lavet lækker. VVS'eren kommer så og sætter armatur i, og laver faktisk også nye bundstykker og rister. Men altså, hvor lækker er det egentlig? Ja. Altså, Hvad har sådan en omgang stået i? 600 kroner plus momse. For de to vaske ned til vores tønder. Sådan. Og det er ikke set før i Business Park. Nej, ikke i bedste spil. Ikke i Business Park. Vi skal ind og besøge Combine. Hvorfor er der ikke nogen hjem? Vi ringer lige. Må vi have lov til at gå ind? Det må vi godt. Tak for det. Men prøv nu lige at se. Hold nu op. Ej, det er simpelthen et fed kontor. Der er vi næsten også lige nødt til lige at lave sådan en før-efter. Ja. Og så er vi tilbage igen. Og så er vi tilbage igen. De flyttede herind 1. februar, og det gjorde de fra om morgenen, og om eftermiddagen, bum, så var det bare faldet på plads herinde. Det er simpelthen så lækker et kontor. Og det er lige så nogen, der skal have sådan et kontor her, der kan forstå og indrette det på sådan en måde her. Og med vinduerne, ikke også? Jo. Det kan dem, der fulgte med, jo nok også godt huske, da Rasmus han gik og satte dem i, ikke også? Ja. Og Kenneth. Ja. Kenneth var også med. Vi har simpelthen sat så mange radiatorer op herinde, for vi vil ikke have, at de fryser. Og så har de indrettet mødelokaler op på første salen. Det er simpelthen ligesom det skal være. Jamen altså, der sker jo noget. Der sker bare noget. Ja. Der sker bare noget. Og det er også fedt. Kom lige med op, Morten. Kan du klippe den kasse tupper ud derovre? Ej, hvor er det godt. Ja, vi synes, altså hvis man er i tvivl, så synes vi altså, det er godt det Vi her. synes, vi er dygtige. Ja. Det har taget et år at lave. Altså både at få lavet gulv og få malet, få lavet kabel og... Så det er så fint. Det er egentlig status, som det er lige her nu. Og 1. marts, så har vi rykket rundt på 4 virksomheder, bare i huset, i løbet af 14 dage. Så tingene kører simpelthen herude, og der er fremgang for virksomhederne. Man har jo nogle kompetente folk omkring sig. Ja, så det var
det var egentlig status her fra Bedstesbakken. Ja, og skal vi så lige råbe vores slogan i kor? Hvis du er i tvivl om, hvor du skal hen, Ja. så kom til BPM. Bedstesbak Nord. Nej, BPM. Velkommen, tak for det.